det kan godt være en appellering ind i Max, det der. Og en organisme er jo også en fantasisme i en katasisme jo. Altså kat betyder mis, altså ostemis, altså kat. Fokus her. Please. Kom nu venner. Please gør det venner. Inden videoen skyder i gang, så husk at like og subscribe, det vil hjælpe kanalen meget. Nyd videoen. De er lidt baby, de er sådan... Kom nu. Det er uintelligent, det vi ser på jammen. Nummer 3 er den sidste. Det er meget dårligt, fordi 400 bajs på jamming, det er jo næsten 500 bajs jo. Hvis du godt er i morgen i dag, det kan det være. Det kommer an på organismen. Det skal være nu. Det er sidste nu. Vi har 10 minutter, 11 minutter til vågen. Kom nu, organisme. Så skal den være der. Tubi helvede. Hvorfor er vi pegnet på dem? Giver de held, at vi pegner på dem, eller hvad? Er det det? Er det en del af taktikken? Kom så. Please, ram nu. Vi har ikke haft det der, hvor den bliver ved med at connecte. Bliv nu tæt på hinanden, for helvede. Altså... Den har været helt bataljisk, jo. Kan den fortsætte her? Ej, kom nu. Altså en dårlig organisme, det her. Måske en sidste organisme her. 6-7. Patetisk. Et 1200 veje på jammen for psykosen. Mine damer og herrer, psykosen er ramt. Gør det nu, mand! Fordi vi har været 3 dårlige, så skal vi have en monster. Vi snyder mekanismen. Gør det nu! Så skal jeg mere nu! Ikke langt på hinanden, det er lort jo. Kom nu, Vandel. Ikke gå ned. Ej. Det er slut. Den er død. Jamen, den er død. Med mindre selvfølgelig. Kom nu, organismen. Men de skal tæt på hinanden i organismen jo. Det er skrevet ind i åbenbaringen. Kom nu. Tæt på hinanden her, please. Drop et ekstra glas. Jordbær. Ej, det... Kom nu, organismen. Kom ned til den anden der. Ja, okay, måske lige over drømmen. Tæt på hinanden nu. Hop ikke. Please. Hop mig nu. Nej. Hvor er det patetisk. Kig på det her. Jordbærgrød. Please, ram her. Kom nu, din organisme. Den er død hernede. Den er død. Eller hvad? Okay. Drøm lever, please. Det ser svært ud. Kom nu, organisme! Ja, de rammer sammen, de to, men det er dårligt symbol. Kom nu, organisme, tæt på hinanden. Gør det nu. Jordbær var sammen. Jordbær ved millioner. Kom nu. Så er han 600. Slap af. 600. Robo. Kom nu, organisme. Ind i tanden for organismens mormor nu.
Det er mormors organismes skyld, at de sidder her i dag, og derfor skal den være der. Ikke noget 6.000. Rolig nu. Rolig nu. Jeg skulle bare lige drille jer lidt. Så, tæt på hinanden nu. Fokus på organismen nu. Okay, måske første gang, vi kan få et ordentligt billede her, hvor de er tæt på hinanden. Lige præcis nu. Vi skal kramme her nu. Krammeheden er flot. Og så ned i de der hindbær der. Hindbær præcis, de rammer. Hindbær rammer intelligent. Det er den her organisme, vi er lige efter. Det er den her. Det er den her tæthed. Det er det her nærvær, vi er lige efter i organismen. Vi har brug for organismens indre power for at være der for hinanden. For mormors organisme. Nærvær. Tæthed. Nussehed. Nusses i nakken. Alt er godt. Kom nu. Det er et flot billede, det her. Jordbær. Jordbær lige nu. Hvis den rammer jordbær her, det er så fucking lækkert. For jeg... Jordbær. Kæmpe jordbær. Det er sygt. Ja, lige præcis. For jeg er så fucking fløjtende. Prøv at tænke, hvis der var 6.000 bange. Så ville det være millions. For jeg er så fucking fløjtende. Kom nu, baby. Det er nu. Okay, hvis det præcis, der rammer alle tre. Hvis det rammer alle tre, så er det appelleringen til den indre organisme. Kom nu. For jeg er så fucking fløjtende. Rammer igen, intelligent. De rammer alle tre. Det er sindssygt over 1000. Alle tre 10.000. For jeg er så fucking fløjtende. For jeg er så fucking fløjtende. Yes. Fokus. Vi er ikke færdige. Fokus. For jeg er så fucking fløjtende. Fokus her. Der spændes. Nej. For jeg er så fucking fløjtende. Jeg ved det godt sæt, men det er jo ikke sikkert den her. Så er det ikke sikkert, den her ramt nu. Fokus nu. Fokus her. Fokus. Den indre organisme, giv mig et her til. Vi har 13 og 12. Giv mig en organisme nu. Ram nu. 13 og 12, please. En gang til. En gang til. Appelleringen. Æbler falder ned. Et eller andet. Appelleringen. Æbler. Det er sygt. Yes. Jordbær millions. Det rammer jordbær. Ej, jordbær har været millions. Jordbær har været millioner. $11.600. Det er næsten 6-7. Gutters. 11.000 fucking 600, fordi at jeg forstod den indre appellering af organismen, mine damer og herrer. Vi var i Wounded, vi var der, vi var her, vi var jamming, vi går op, vi forstår, vi skal fortsætte. Vi var inde i firehopper og forstod livets kredsløb. Når et liv slutter, begynder det fuldstændig vanvittigt. Jamming, små mor. Wow. 17.500 i balancen. Start i dag. 4.500. 13.000 i profit. Like videoen, skriv en kommentar, mine damer og herrer. Den indre organisme har aldrig været dybere. Hold da kæft, hvor er det sindssygt, mand. Men fuck er vi. Det er sygt, det her. Det er det sgu. Rufus.nu. Ram Rufus. Det er det sker. 1 ud af 1 milliard. Det sker aldrig det her. Ram Rufus. Det er sygt.